Goddag og velkommen til Goddag. Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. Hej. Og velkommen til endnu en grejtest. Hej. I den her video, der skal vi teste drikkesystemer. Og vi har taget lidt forskelligt med. Vi har taget den klassiske brikjuice, som vi alle sammen kender den fra børnehaven. Vi har taget en vandflaske med, som vi alle sammen kender den fra børnehaven. Vi har taget en drikkedunk med, som vi alle sammen kender den fra børnehaven. Så har vi taget en vandflaske med, som vi alle sammen kender den fra grejbutikken. Og sådan en drikkesystem, man kan putte i rygsækken. Og så har man sådan et mundstykke her, der går op mod skulderen, og så om, så man kan have den hernede. Hvor kender vi den fra? Den kender du nok fra grejbutikken. Okay, så børnehave, grejbutik. Eller børnehave, folkeskole, grejbutik. Lige og vi skal have sådan et drop. Det er som man kender det fra plejehjemmet. Nå, skal vi starte med en lave ende, skulle jeg til at sige. Det er brikjuicen. Nej. Nej? Nej, men det, hvis vi skal spændingsopbygge noget lidt nu, så stiller vi den lige her. Okay. Vi starter ud med vandflasken til den lette sum af 2,5 kr. Plus pant. Det er billigt. Det er billigt, men det er også bare vand på flask. Ja. Til gengæld så kan man fylde den op igen, hvis man passer på den. Det må man ikke. Må man ikke det? Nej. Der er sådan noget mikroplast, som ryger ned i, så man må faktisk ikke fylde dem op igen. Så her genopfyldning anbefales for at spare på plastikken og for at undgå at overbelaste miljøet. Det står der overhovedet ikke. Ja, det fungerer som... Det virker. Som det skal. Det er perfekt. I vandflasken her, der er fuld af vand, eller har været fuld af vand, der kan være en halv liter vand i. Yes. Det var meget godt lige til sådan en formiddag, alt efter hvor varmt vejret er. Ja. Det næste, vi skal have testet af, er en drikkedunk, som man kender den. Vi skal lige give den en problem. Nå ja. Den går hurtigt i stykker, især hvis man laver kanoner ud af den. Den er ikke så holdbar i tasken, hvis den er tom, eller ikke, så bliver den meget hurtigt most. Ja, man må ikke rigtig fylde den op igen. Det siger du godt nok. Det er helt rigtigt. Altså, vi har alle sammen gjort det. Så men det tror jeg godt nok ikke på. Jo, det er rigtigt nok. Det må man ikke. Der er et eller andet med nogle mikroplastfibre, der kommer ned i vandet. Nå, for sådan. Så det må man ikke. Hvad giver vi den? 2? Ja, den fungerer jo fint. Den fungerer bare kun en halv liter ad gangen. Ja, så skal man og det er lidt upraktisk. Ja. Og det er jo ikke altid, man lige kan komme til at købe en ny. Nej, og den er ikke så holdbar. Nej. 2. 2 propeller. Det kan så man lige kan forme den til at sidde i bordet. Så er vi på en drikkedunk. Jeg tror, der kan være 0,6 liter i den her. Det er en open look funktion, der er lidt nemmere end skruelåget. Er den god? Jeg bryder mig ikke så meget om de der tut. Nå. Drikkedunk. Når den ligger nede i en taske og sådan noget, så bliver den lidt ulækker op i den der tut. Nå. Så bliver man nødt til at skruelåget af den. Ja, det er ulækker. For at drikke den. Når man vaske eller skylde det. Men den er jo genbrugelig. Ja. Og nem at drikke af. Og der kan være mere vand i den der, eller i den der, end i den der. Den er god til sådan noget. Ej, det er irriterende. Vandkamp? Nej, det var den faktisk ikke. Nej, det var den faktisk ikke. Jeg havde faktisk håbet på, at den var god til vandkamp. Hvad skal vi give den stjerner? Den er holdbar. Den kan holde til noget. Ja, man er også ligeglad med, om sådan en der går i stykker. Ja, ja. Den koster 25 kroner. Ja. Altså, det, og det er lige meget med, om det her det bliver ridset eller et eller andet. Det er så ligegyldigt. Ja. En solid 3'er. 3'er, det er højt. Synes du det? Det er det, synes jeg faktisk. 2,5. Det er ikke, altså den virker fint, men det er jo ikke mit foretrukne vandflaske. Vi siger bare 2,5. 2,5. 2,5. Så er vi nødt til den spændende. Så er vi nødt til brikjuicen. Den har en kapacitet på hele 200 milliliter. Så en femtedel liter. Ja, ikke så meget. Det er under halvdelen af vandflasken der. Den koster afsted mellem 2 og 2,5 kroner, alt efter fabrikat. Ja. Den fungerer mega godt, når man ikke har pakket sugerøret ud, fordi så kan man så er den tæt. Ja, så kan man have den med i rygsækken. Når man først den har åbnet den. Den bliver lidt smadret, når det er pap. Ja. Det bliver lidt trykket. Men lige pludselig eksploderer den ned i tasken, og det er ikke ret. Og det er rimelig nederen. Men det er også papsugerør, og dem kan vi jo ikke lide. Jo, det kan vi godt. Længe levet miljøet. Men papsugerør er ikke så holdbare. Det man kan sige, at man drikker den formentlig også rimelig hurtigt. Vi fandt lige på sådan et drikkesystem, der læner sig lidt op af det her... smarte system. Kan du lige åbne? Jeg kan lige lyne det op her. Så skal du være med at spænde så meget i armen lige, så jeg kan få den her ned i. Sådan der. Gør den bare lige sådan. Er det godt? Bliver det bedre af det? Det er sygt smart. Lige en scene, jeg kommer og siger, hvad så alt er det? Og så giver den en ordentlig dask på skulderen, så er der appelsinjuice lige i fjeset. Så spyrer det op i hovedet på mig, ja. Den er, man kan ikke fylde den op igen. Nej, kan jeg ikke beholde den? Jo, det kan du godt.
Undskyld, jeg vil bare lige vise den. Jeg har måske set den. Den er sjov. Den er sjov. Men den er ikke, den er ikke god. Nej, til gengæld er noget smag i andet end, vand. Ja. Man kan selvfølgelig også putte saft til det her. Ja. Hvad skal vi give den? En ener? En halvander? Halvanden, synes jeg. Halvanden? Det er en federe trend, end at putte en buff på som top. Yes. Vi stryger hastigt videre til klistermærkerne på vandflasken. Klistermærkedunken. Det er en vandflaske, som man gerne vil have den. Den er robust. Ikke til at trykke på. Der kan være meget bedre at trykke på den her. Det er ikke godt. Den her ved man, hvad er for noget. Og der kan man nok... Jeg kan i hvert fald på min... Nu ved jeg ikke, hvad den hedder. Nalgenflaske. Putte varmt vand i og putte den i soveposen, hvis jeg har det koldt den aften. What? Det kan du hverken i den her eller i den her, uden at det fiser over det hele. Og den her har Magnetic Quick Stove Cap. Sådan der. Nå. Ah! Skal lige prøve at drikke af den. Wow, hvor smart den lige sad fast der. Ja, så kan man lige. Så gør den nemlig, at den ikke falder ned i hovedet på en, når man drikker af den. Der er nogen, der har tænkt sig om. Og den koster omkring 130-140 kroner. Det er faktisk ikke så galt. Det er faktisk overhovedet ikke galt. Hvis man lige skulle ønske sig en adventsgave, så er det faktisk en rigtig god idé lige at få fat i sådan en flaske der. Og husk at skrive navn på. Ja, eller pynt den med klistermærker. Eller pynt med klistermærker, så man kan se, at det er ens. Og så har den en lille håndtag. Ja. Der kan man jo også fyre en karabin her i og sætte den på sin taske. Det kan man nemlig. Hvis man ikke vil have den ned i tasken. Yes. Og der kan være en hel liter af dem her. Man kan også få dem mindre med 0,75 liter. Man kan få dem større med 1,25 liter. Og det er selvfølgelig alt efter, hvad ens temperament er. Men ja. Det her er helt klart en af mine favoritter. Ja. Hvad skal vi give den? 4 eller 5? 4, tror jeg. 4? Nej, hvad tæller ned på den? Altså, den er kæmpe stor. Ja, men, jeg synes også, den er lidt stor. Men de lidt mindre modeller passer godt ned i sidelommen på en taske. Og den er multifunktionel. Man kan bruge den som varmedunk. Den smadrer ikke, hvis man taber den. I hvert fald ikke i græsset, og for grus kan den også godt holde til. Den bliver lidt skramset måske, men det er fint. Skramset. Jeg vil sige, den holder til gengæld også, selvom den koster 5 gange den her, så holder den også 5 gange længere, kunne jeg forestille mig. 4,5. Ja. Lad os stryge hastigt videre til rygsækssystemet. Det her er en Osprey, det kunne være en Camelback, det kunne være alt muligt mærkeligt. Men så kan man putte den imellem ryggen med stropper. Og der, hvor man har sin ting inde i rygsækken, der er nogle gange sådan et hul ned. Og så kan man lige sætte den her fast, og så er der typisk lige en krog eller en karabin, man kan sætte den her fast i. Og så får man den her op over skulderen. Skal man have en taske, der er lavet til den, eller er det på alle tasker? Man skal have en taske, der er lavet til det. Det er i hvert fald sjovest, men så kan den lige være heromme. Den her, den har en kapacitet på hele 3 liter, og det er meget. Man kan også få det med 1,5, man kan få det med 2 igen, alt efter hvad temperament er. Den har sådan en beskyttelsestud på, som du har taget af, så undgår du, at den bliver fuld af støv, ligesom på den her flaske herovre. Det er smart. Det drikker altså ikke af. Det virker bare godt. Wow, vi bliver hydreret af det her. Og det er rigtig rart, når man er på vandretur for eksempel. Ja. Så skal man ikke hele tiden have en vandflaske op af sidelommen og bakse med at få den ned igen. Til gengæld så er det lidt mere upraktisk at komme med på tur. Den her har godt nok sådan et fint håndtag i, og er faktisk også forstærket her på bagsiden. Men den er lidt uhandig at skulle have med til lejrbål, eller hvor man nu enten skal hen. Og den klare ulempe ved den her er også, at når man skal gøre den rent, så er det meget besværligt. Og fordi man skal jo ofte have sådan en lang piberenser, der kan gå op i den her slange, og man kan ikke putte den i opvaskeren, ligesom man kan med den her, og formentlig også den her. Nej. Så der er det her klart en fordel med en almindelig vandflaske. Ja, men kan den finde på at springe? Altså, har den nemt at springe? Det tror jeg ikke. Jeg tror, de er rimelig robuste. Hvis man bruger dem efter hensigten og har dem i rygsækken, så burde de kunne holde til det meste. Okay. Men, sige, kan man men kun... det er også dyrt, ikke? Jo, den koster omkring 300 kroner. Ja, og så skal man også have en taske, der passer. Ja, så det skal man have til at passe sammen. Så man skal kun gøre det, hvis man er sådan en, der godt kan lide at vandre meget og få brug for... og skulle have den med i turtasken, tænker jeg. Man kan sige, kan man kun fylde vand op hjemmefra en gang? Eller kan man kun fylde vand op, når man går fra en plads om morgenen og finder nyt vand, når man kommer frem om aftenen? Så er det selvfølgelig sjovere at kunne have 3 liter med, selvom det vejer væsentligt mere end det andet. Men så har man også det mere vand. Ja. Hvad skal vi give den her?
Den var ret dyr. Ja, og den er svær at gøre ren. Ja, og den er nok ikke rigtig for alle. Altså, nej. Tænker jeg. Den er god til at have i tasken, men den kan ikke bruges til så meget andet, så man kan heller ikke lige snuppe den med, når man går i den sted for. Jeg tænker måske 3,5. Det, jeg tænker også 3,5, det synes jeg er godt bud. Ja. Den for 3,5 så. 3,5 for forældre, nu har vi sagt det 5 gange. Til, Hvad tænker du egentlig, vi skal give den? Jeg synes, vi skal give den 3,5 propel. Så giver vi den 3,5 propel. 3,5. 3,5 propel. Så med 3,5 propel til rygsækssystemet, så er vi kommet igennem alle drikkesystemerne, inklusive det, du har i skulderen. Den her var vinderen. Det var det. Med hele 4,5 propel. En god gammeldags. Og det kan jo godt betale sig at investere i en ordentlig drikkedunk. Det er bare mere lækkert. Ja. Og igen, der findes et hav af forskellige af dem her. Men de er gode. Ja. Tak fordi I så med i den her grej test, hvor vi testede drikkesystemer, hvis du ikke lige havde opdaget det. Husk at like og subscribe og tryk på klokken, så I får en notifikation hver gang vi lægger en ny video op. Og husk at se den første sæson af vores grej test, som du finder heroppe i kortene. Ja. Men så er der ikke andet tilbage end at sige, vi ses. Hej.